Kære demonstranter, vi i Liberalisternes Ungdom i Odense vil gerne have lov til at sige et par ord, inden I går ud og demonstrerer. Vi har valgt at sætte os imod demonstrationen i dag, fordi jeres mål med demonstrationen er at få politikerne til at tage ansvar. Men så kan man jo spørge, er det virkelig politikerne, der skal tage ansvar? Er det ikke snart på tide, at vi selv med støtte fra vores forældre tager noget ansvar omkring vores uddannelse? I dagens Danmark modtager vi penge for at studere gennem SU'en, og vores uddannelse er til med betalt af staten. Det er dejligt, nemt og indbringende at studere i Danmark. Men glem ikke, at vi kommer til at slave for det resten af vores liv, for den uddannelse, vi fik betalt, da vi var unge, i form af verdens højeste skat. 40% af dem, der arbejder, betaler A-skat, og når arbejdsmarkedsbidraget lægges oveni, giver det et skattetryk på 71% af den sidst tjente krone. Vi i LU ønsker uafhængighed af staten. Vi ønsker privatisering af uddannelsessystemet. Hvis vi nu skulle betale vores uddannelse selv, ville vi være dem, der kunne bestemme det faglige niveau. Når regeringen siger, at de ønsker, at vi danskere får en uddannelse i verdensklasse, så nytter det ikke noget, at det er staten, der finansierer det. Når private kræfter ikke spiller med, så vil der ikke være nogen konkurrence om det faglige niveau. Hvis vi er utilfredse med niveauet, hvilke andre muligheder har vi så? Niveauet bliver hurtigt sat på standby, når det er staten, der suverænt har monopol på uddannelserne. Og vi må desværre sande, at mange lande med meget lavere skat og meget mindre statslig regulering løber fra os på det faglige niveau. Vi mener, at når staten vælger at lave en nedskæring på 1% af privatiseringen af uddannelserne 1% nærmere. Det synes vi selvfølgelig er glædeligt, for så kan regeringens mål om uddannelse i verdensklasse realiseres. Det kræver godt nok, at de skærer endnu mere ned på uddannelserne. Faktisk kræver det, at de også tager de sidste 99% med, nu når de er i gang. Mange vil stille spørgsmålet: hvordan skal vi så få råd til uddannelse? Svaret er simpelt. Vi skal selv betale for vores uddannelse. Og det er klart, at det ikke er alle, der har råd til uddannelse, men så må de tage et lån. For den almindelige dansker lyder det hårdt og uretfærdigt at sige, men faktisk er det ikke så slemt. Det vil faktisk styrke vores uddannelse meget. Hvis vi selv skulle betale for vores uddannelse, vil vi givetvis følge bedre med i undervisning og kræve mere af denne, da det er vores egne private penge, der betaler for gildet. Samtidig vil der også være større chance for, at færre vil droppe ud af uddannelserne efter nogle år, fordi denne alligevel ikke var så spændende som forventet. Og man ville også sikre sig, at valget af uddannelse ville være bedre tænkt igennem. I dag kan man jo nemt droppe ind og ud fra forskellige uddannelser, uden det koster penge. En anden fordel, der klart skal nævnes, er, at man også i større omfang sikrer sig, at dem, der har taget en uddannelse, får et job bagefter. Dermed vil de kunne betale deres studielån tilbage relativt hurtigt, da skatten selvfølgelig også skulle være markant lavere. Vores moderparti, Liberalisterne, arbejder for en flad skat på 38%. Dette er et spørgsmål om, hvor vores fremtidige skæbne ligger bedst. Vi mener, at den ligger bedst i vores egne hænder. Staten er det sidste sted, vi vil lægge vores skæbne. Vi tror på, at individet kan tage vare på sig selv. Tror I? Tak.